Til den mindre familie, som ønsker et køleskab med plads til det mest nødvendige, samtidig med, at de har mulighed for at have lidt frostvare i opbevaring også, så er det her muligvis en ting for dig. Ser vi på produktet, så har det en flot hvid front, der er buet lidt i kanterne hele vejen ned. Det har et rigtig godt greb, og man mærker, at det er solid og god kvalitet. Skabet her har en kapacitet af 132 liter køl og 41 liter frys, hvilket er svarende til 11 indkøbsposer med mad. Derudover så er det 121 højt, det er 49,6 bredt. Der kan jeg så sige, at 50 cm, som det cirka er, der betyder det, at det kan lige præcis passe ind i et køkkenmodul. Og så er det 61 cm dybt. Skabet her har en energiklasse, der er A+, og det er rigtig fint for så lille et skab. Går vi videre og kigger ind i selve køleafdelingen, så kan vi se, at den har en fin belysning herinde bagved, som giver et godt overblik ned over skabets rummelighed. Der er tre hylder i alt, og det er muligt at justere to af hylderne, fordi der er nogle ekstra rækker her inde ved siden af, så det giver lidt fleksibilitet. Her nederst, der har vi en fin, stor, rummelig frugt. Skuffe, du kan bruge den både til frugt og grønt, eller hvad du kunne tænke dig. Kigger vi her i siden, så er der et smør- og ostefag for oven, og der er to hylder. De har en rigtig dejlig kant, og igen, så kan man mærke, at det er god kvalitet. Går vi videre op i frysedelen, så kan vi se, at det er en dejlig frysedel, og man kan tage resten ud her. Så får du et meget større rum. Man kan faktisk også justere den, så du sætter den nederst her, som jeg gør nu. Og så kan du ligesom dele det op. Alt i alt et rigtig fint kølefryseskab til den mindre familie, som tænker, at det lige passer ind, hvor I har tænkt, at det skal stå. God kvalitet. Er det noget for dig? Så endelig vend tilbage til os.